her. Prøv lige at se, der står kopper over det hele, og du sidder bare. Hold lige, skat. Ja, mor. Det er bare lige... Jeg går lige i gang lige om lidt, der er lige den her. Jeg skal lige færdig. Ikke lige om lidt, det har vi snakket om. Og jeg har sagt til dig, at det skulle være i dag. Så nu, Poul. Lige efter den her kamp her. Lige, jeg lover, bagefter kampen, mor. Det er nu, Poul. Ikke mere af det der. Hvis ikke du klapper den sammen nu, så gør jeg det selv. Så gør jeg det. Okay, jeg rydder op. Jeg synes bare ikke rigtig, Annie hun virker sur nok, altså. Hun skal skille mere ud. Den scene der, den er ikke rigtig gennemført meget. Vi skal måske noget blørsprog. Det er nu, Poul. Ikke mere af det der. Hvis ikke du klapper den sammen nu, så gør jeg det selv. Ja, det er måske lidt bedre. Jeg synes bare ikke, det passer i. Take me out!